Hej, i dag vil jeg vise, hvordan du opretter en BOM, som står for Bill of Materials i zip. Derudover så vil jeg vise, hvordan du importerer komponenter fra Capture over til din zip-BOM. Lad os komme i gang. Naviger først til View/Import BOM under BOMs. For at oprette en ny BOM, så skal man trykke på det lille plus under overskriften BOM. Tryk her for at oprette en ny BOM, og så skal man indsætte et partnummer, hvor partnummer egentlig er nummeret på den her BOM. Derudover så skal der indsættes andre informationer, såsom revision, variant, company part status, description, build og cost. Jeg kan indsætte et partnummer ved at trykke på next pn, det vil sige at den selv genererer et partnummer for det næste nummer. Jeg har allerede en, der hedder BOM 0002. Hvis jeg trykker her, så skulle den her meget gerne hedde 03. Jeg kan også selv angive et nummer til min BOM, hvis jeg hellere vil det, og kalde den BOM 1000. Herefter skal jeg angive min revision. I det her tilfælde skriver jeg bare 10. Det er de to properties, der skal angives, før man kan oprette en BOM. I skal være opmærksom på, at det her det er kun informationer til selve den her BOM. Vi opretter BOM'en, som er tom. Den indeholder ikke nogen komponenter endnu, men det kommer vi til senere i videoen. Jeg kan eventuelt også indsætte en beskrivelse. Kalder den BOM test. Og så kan man også indsætte en build. Når I er færdige med at indtaste de informationer, I gerne vil have tilknyttet til jeres BOM, så kan I trykke på plusset for at tilføje BOM'en med partnummeret BOM 1000, som egentlig er BOM-nummeret. For at importere parts til min BOM, det kan jeg gøre på to forskellige måder. Der er det første ikon, som er import children, det vil sige, at jeg kan importere en CSV-fil, som indeholder forskellige parts, og på den måde importere parts den vej igennem. Derudover kan jeg vælge plusset for at importere fra mit design, der er inde i Capture. Det er det, jeg viser i den her video, så jeg trykker på knappen import fra design, og herefter tryk på import BOM. Den vil nu prompte med, at BOM'en er blevet importet successfully, det vil sige, de komponenter, jeg har på mine pages, er nu kommet herind. Derudover så kan jeg ændre min visning af, hvordan min BOM skal vises. Der er single, det vil sige, at den vil vise hver komponent enkeltvis på en række. Der er delimited, den vil vise de samme komponenter ind under den samme række. Den vil blot angive styks, der er til den her komponent. Og til sidst har vi compact, som ligner meget delimited, den har bare mindre informationer. Så på den måde opretter man en BOM i zip og importerer komponenter til sin BOM i zip. I skal være opmærksom på, at BOM'en den er ikke eksporteret endnu. Det vi har gjort, det er at gøre den klar, til vi kan eksportere den. Det viser jeg dog i en anden video. Tak fordi I så med.